Den er ikke startet endnu. Nej. Nu er den her. Vi er inde i Mariannebugten. Marianne har fået en stor fisk på inde på 14 meter. Og hun kigger bare lige inde for at finde sild, og så fik hun et eller andet meget voldsomt på. Og den er ikke helt enig, kan man sige. Og så for ganske mindre silderik. Den er rimelig rå, som I kan se. Nu må vi se. Bare fått den opp i overflata, så vi ser hva det var for noen ting. Ej, nu kjører han faen meg ned. Jeg tror, det er en helleflynder, du har fået på, Marianne. Ja, kanskje. Det oppfører seg litt sånn i hvert fall. Men det var kanskje en forkert stang, da. Jamen nu får du så prøvet det på 0,40. Vi har kun 0,40 mm nylon, almindelig nylon lige på det. Jeg tror, den har et trækkraft på 10 kilo, den der. Så du skal nok være lidt. Og så på en gammel Ron Thomsen stang. Og karten er 77, det er jo der er ikke et årtørt. Den er i hvert fald ikke helt enig, Marianne. Ikke helt enig, nej. Der kommer den. Det har også været en stor torsk. Det er sikkert en stor torskejævel. En rigtig stor, fin torsk. Ja, the cod queen strikes again, som man siger. En fin torsk. Hvad er gaff? Det tror jeg, du skal have. Prøv at løfte den op, så I kan få den på kamera. Det er fint. Tillykke med det.